spurten. Det var det. Thank you. Very good. Congratulations. Okay. Chico Rivera. Adelante central, Paquetén 534. Kig ind bagefter, Kim, til styretøjet. Ja, skønt. Så har vi fået Kim ind. Han har lige fået lidt mad. Var det godt? Ja, tak. Og har nu cyklet de første 180 km, så det er den første Ironman cykeldistance. Sige. Det er meget godt. Nu har vi 5% af vejen. Ja, det er ikke engang en løgn. Så, og nu ind på skjoldet en times tid. Ja. Ja, har dejligt varmt hernede. Jeg vil tro, der er en 6-28 grader. Så det er varmt, der ligger og cykle derude i øjeblikket. Så godt. Tak. Her ser vi John. Erstatning for Allan, cykelmekaniker i øjeblikket, er ved at flytte den meget fine, lille, diskrete tidstagningschips, som sidder på cyklen, så vi kan følge med i, hvor mange omgange Kim han har kørt. Den har drillet en lille smule, chippen. Den sad på forgaflen før, og vi er nu ved at flytte den ned bagpå. Jeg ved ikke, om man her kan se det fine orange anordning dernede. Det er faktisk chippen, og så lidt gaffatape på stillet for ikke at ridse. Så ja, det er noget. Den chip, den minder mest om en lommelygte. Det kan være, at John han lige holder hånden hen ved siden af, så kan I faktisk se, hvor stor den er i forhold. Det er en chip, der er fra den gang, da aztekerne de reagerede i Mexico. Det er nemlig sådan, det er. Så meget, meget fint stykke udstyr. Man køber en strømlignet cykel til omkring 100.000, og så sætter man en chip på, der er lige så stor som jeg ved ikke hvad, så hele cyklen den næsten er ved at vælte. Så det er meget, meget fornemt. Så ligger Kim lige og får en powernap. Har Kim en hurtig kommentar? Ja, det ved jeg snart ikke. Han fordøjer lige maden. Men det er ved at gå godt igen. Så jeg tror ikke, han har så mange kommentarer. Bare lige, han skal slappe af. Så det var alt for nu. Så er der kommet support hjemme fra Danmark. Hey! Hep, hep! 2 nydelige unge damer, som læser hernede, som synes, at de vil støtte Kim og er kommet forbi for at sige hej. Hvad siger du til det, Kim? Ja, tak. Sådan der. Skal vi ikke ligge og sove hele dagen? Nej, det er nemlig det. Solen skinner. Slet ikke, når der er publikum på. Det er jo det. Afsted med dig.
derovre. Det er med. Hvis I overvejer kun at kunne løbe. Så er vi ved at få fedtet Kim ind i noget zinksalve, så ikke han bliver forbrændt. Op i tændingen, så der står en lille smule højt i tændingen. Men så bare hvis du går lidt stærkt i tomgang, så går det nok. Også bare han ikke får det ind i øjnene. Nu er vi ved at få gjort ham klar til middagens og eftermiddagens strabasser, så han kan komme ud og få kørt lidt. Så vi kan få klokket nogle kilometer. Han kan ikke ligge derinde og sove hele tiden. Han har lige fået 20 minutter på skjoldet, men han mener ikke helt, at han faldt i søvn. Så kan vi så godt få taget nogle kilometer. Det er godt. Ørerne er nok. Her sidder Maj ved bordet i vores lille basecamp. Hun er ved at læse nogle af alle hilsnerne hjemmefra. Er det godt, Maj? Ja, det er fint. Det er godt. Kim, han er ude at cykle. Lige om lidt, så får han sig en smoothie. Her et billede af vores camp, hvor vi holder til. Så ja, det her er vi for meget tiden til at gå i øjeblikket. Som I kan se, så skinner solen, og er vel en 6-28 grader i øjeblikket. Så dernede fra, der kommer de susende. Den anden side, nogle af alle de andre lejre, og der op imod målet. Det er det, vi får tiden til at gå med.